Katrine debut i dag. Sæt lidt ord på det. Jamen, hun har været så sej, og hun har altså virkelig, været glad for at være med afsted her. Det var fantastisk. Hun var så sej, både på opvarmning og inde på banen. Og, altså, kæft hest, mand. Jeg føler mig så heldig. Og, ja, du må gerne gå ind i det. Ja. Jeg føler mig så heldig at altså, kunne komme i sadlen på sådan en hest, og hun var bare på, og hun var glad, og altså, hun var bare så motiveret, kunne jeg mærke. Så jeg får nogle dyre fejl i dag, men jeg skal ind og lære hende at kende. Jeg aner jo ikke, hvordan hun er i forskellige situationer, men er du vanvittig den hest, og jeg føler virkelig bare sådan, den kommer til at kravle herinde, fordi den passer bare, eller vi passer til hinanden, føler jeg. Så skal jeg bare lære hendes knapper at kende, for lige nu er det jo hende, der sådan ligesom sådan, hun kan jo godt huske nogle ting fra, hun har gået mange stævner med Charlotte. Men det var fedt, altså prøv at se, hvor glad hun er, ikke? Det er bare Jonas fremme afsted. Hvis du bare lige skal sætte et ord på, hvad er det for en hest? Nå ja. Jamen, altså sådan, hvordan føles det? Hvordan føles hun? Jamen, hun føles meget som Cassie. Det var også lidt sjovt, da jeg satte i galop herude. Der føles hun virkelig meget som Cassie. Så tog hun sådan lige maven op og sådan, åh, meget. Jeg tror, hun elsker at præstere. Det føles sådan. Total showmaster. Også da hun så, at der var ret mange mennesker inde i hallen i dag, så kunne man mærke, at hun lige sådan spidsede ørerne, så var hun bare klar. Så altså en mega sej hest, og jeg har jo sagt, at jeg aldrig skulle have en gammel hest, men fra første sekund, jeg sad på hende, eller ikke en gammel hest, en hest, som var uddannet nogle andre dage, men jeg følte, at jeg sad på hende første gang, der var der bare en eller anden forbindelse, og jeg følte bare, at vi kunne lide hinanden. Så ja, jeg glæder mig virkelig meget til at komme ud og prøve igen, og ja, lege videre med hende derhjemme. Tillykke med debuten. Tak.